elsker dig sådan en fucking godt morgenmenneske. Tobi! Nunias! Bro, please, det er ikke engang sjovt. Men er det kommet op? Er det her ned igen? Hej! Godmorgen, Tobi. Åh, for helvede. Og så løber han. Prøv at, det er fordi han er bange. Lad mig lige slå dig, Hvorfor? Du var irriterende i morges. Hvad mener du? Nå, jeg skulle. Det er rigtigt. Edit den. Altså jo, for helvede, jeg har købt de her, mand. Var det i går, eller hvad? Åh, der er så meget ørevoks på lige nu. Var det klamt, mand. Tobi og jeg, vi er bare over for noget morgenmad nu her. Og så skal vi på Voksmuseum. Det er mig og Tobis, det ved jeg ikke, sådan 6. dag eller sådan noget der her i USA, og det er fucking lækkert herovre. Har du nogensinde været i USA, skriv det her ned i kommentarfeltet. Så er vi her kraftedme, mand. Hold kæft, en morgenmad, vi kører bare. Det må man gerne, når man er i USA. Det gør de herovre, har jeg hørt. Det ser faktisk kampfrøret ud. Det gør, prøv lige at tage en bid. Den er fint, ja. Den er voldgod, den er. Fyr den. Åh, en god bid, mand. Fortæl mig det ikke på forhånd, det der. Det her var en fornøjelse. Okay, det er barnligt på alle måder, men det er fandme sjovt. Mig og Tobi, vi har sådan siddet de sidste 5 minutter og bare sagt alle mulige upassende og mærkelige ting på dansk. Fordi at folk de fatter ikke, hvad skidt, hvad vi siger. Ej, hvor min røv den klør, den gør. Min dealer er så rød. Hjælp mig. Jeg har sugt i mellemkødet. Og mit mellemkød, ikke også? Det safter, altså. Prøv at Tobi og jeg, vi blev lige smidt af Uber'en, og så opdager vi, at vi blev smidt af ved Hollywood Boulevard. Og der er de der fucking stjerner der, som alle snakker om. Prøv lige at se engang, hvor fint det er, mand. Philip, hvem fanden er det? Owen, aner ikke, hvem det er. Åh, ham der kender jeg, mand. Han er sindssygt vinig. Hvem er det her? Charlton Young. Fucking Oscar, mand. Iskold, hvad så, Oscar? Hvad så, Oscar? Jeg får den, du skal have. Må jeg se? Best brother. My dude, my fucking dude. Du skal have den her. Best uncle. Yes. The fuck. Okay, vi har lige fundet det her. Det er et Museum of Illusions. Jeg ved ikke rigtigt, om vi stadig går i Voksmuseum, eller vi bare nøjes med det her, men jeg har ingen anelse om, hvad det sådan 100% går ud på, men altså... This gives you access to both sides. Thank you. Jeg er så forvirret lige nu. Vi er lige kommet ind i et rum, hvor alting er på hovedet. Det er åbenbart en af illusionerne. Alting er på hovedet, og det ser rimelig fucked ud, faktisk. Det her, der ser så mærkeligt ud. Prøv at se, hvis jeg vender kameraet op. Så ser det bare helt normalt ud. Ej, hvad fuck sker der? Sådan her ser det bare mærkeligt ud, men prøv at se her. Så ser det bare normalt ud. Ej, hvor det fuck. Vi kommer ind i sådan et, hvad er det her, badeværelse nu her, som der også er på hovedet. Så prøv at vende kameraet om nu, Tobi. Og så burde det her se helt fucked ud. Ej, hvor ser det mærkeligt ud. De har bare klistret alting fast, sådan en læbestifter. Okay, det her, der ser fucking smadret ud. Altså, det ser kampsmadret ud. Der er æg og bacon på. Det er sådan en svamp. Isten en gang, mand. Hvad fuck? Prøv at se, hvor mange detaljer de har gået op i. Så er det lidt domino. Ej, hvor ser det mærkeligt ud, når det er på hovedet, mand. Hvad fuck sker der? Det er sjovt at se på kameraet, det er at opleve virkeligheden. Ja. Fordi i virkeligheden ser det bare mærkeligt ud, fordi alt er på hovedet. Fed oplevelse, 100%. Jeg har sgu aldrig oplevet det før. Og nu skal vi ind til det næste rum, og det er sådan nogle 3D-illusioner. Jeg magter ikke engang forklare det. I kan bare se lige her, hvad fanden det går ud på. Det er bare en hel masse malerier, men når man tager det fra en bestemt vinkel af, så ser billedet sygt ud. Fucking fedt det der, altså, nu fattede vi den. Vi fattede den 100%. Nej, det ser fedt ud, man. Åh, det ser fucking fedt ud, man. Det ser faktisk rimelig fucked ud.
Vi er færdige nu, og det er en god blanding af, at det var voldfedt, og at det var voldlort. Fordi der var nogle af de der ting, der bare var så skrald. Jeg føler ikke, at jeg overhovedet var 260 kroner værd. Nej, det var fucking dyrt. Det er nok også den der landmand, der kommer op i mig nu. Jeg skal fandme have noget for mine penge, og det synes jeg ikke, jeg har fået. Men vi chiller bare rundt på Hollywood Boulevard. Der er en slange. You got a snake. Okay, der er en mand lige bag mig, jeg ved ikke, om I kan se ham. Han er lige der. Han har en slange, og Toby, han har fucking mange slanger. Jeg står og råber, at slangen, der er en slange. Ja, min krop stivnede helt. Jeg bliver nødt til at prøve det. Jeg bliver nødt til at holde slangen. Toby er en presset mand. Han kan virkelig ikke slange. Jeg bliver nødt til at gøre det. Det ser simpelthen for nøjeren ud. Ja, det bliver nu. I det her, det er vist så nøjeren. Nej. Sæt dig på, bro. Nej. Okay, den klemmer min arm, kan jeg mærke. Jeg kan mærke, den klemmer min arm. Ej, hvor er det nøjeren der? Bro. Han har to slanger, bro. Han har... Du der, prøv at høre. Jeg har to slanger under min arm. Bro, jeg kan ikke komme tættere på. Jeg ved ikke. Jeg ved, det er sådan øjeren her. Tættere på. Bro, it's looking at me. Oh shit. Jeg er klar over voldenøjeren. Det føles det her. De er voldtunge, og så er det bare sådan, jeg kan mærke, at det klemmer min arm lige nu. Jeg har det sådan øjeren. Okay, jeg skal prøve at kysse den. Okay, can I kiss it? Ja. Shit, oh, it's looking at me, bro. Bye. Oh, stop. Don't go too much. Bro, stop it. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget så nøjeren før. Shit, man. Der er spejler, man. What? Oh shit, den er meget større end her, man. Shit. Jeg forstår ikke, hvor nøjeren det er for mig, det her. Ej, jeg forstår det ikke. Jeg synes, du er nøjeren, fordi du har haft slangen på dig. Bro, er du klar på nøjeren, det var? Så det jeg også prøvet, ikke? Jeg har ikke været USA før. Check. Kysse en slange. Check. Jeg er rimelig bange for dyr generelt. Jeg er mest bange for fugle og edderkopper. Ja? Yeah. Bro, dig stadig. Åh, lad være, man. Jeg har lige fundet ud af, at jeg har en boble i halsen, så derfor lyder min stemme helt fucked. I kender det også godt selv, hvis jeg har sådan en boble i halsen. Og så... Hvis jeg har sådan en boble i halsen, så snakker jeg også helt fucked. Mig og Tobi, vi skal simpelthen i voksmuseum. Det er lige herinde bag ved mig, og prøv lige til her. Det her, det er en voksfigur, mine damer og herrer. Hvad sker der? Prøv lige til her. Der går lang tid før den zoomer. Lidt hurtigere, hallo? Prøv lige til, om der står der, hva'? Hvor voldt ikke det så ud, mand. What the fuck? Er du bange for din mor og far? Hva? Er du bange for din fucking mor og far, mand? Er du bange for din... Det var hun ikke. Bruh. Ej, hvor ser det nøjeren ud? Hvordan kan ham her være fake? Jo, det er nøjeren! Ej, hvor sygt, mand. Det er Tobias Møller. Ej, hvor ser den ægte ud, mand. Ej, hvor ser den... Fuck, hun ligner Emma. Overhovedet ikke, mand. Har du lige været skide? No! Overvej lige, hvor fucking nøjeren der ser ud. Og så må gå længere tilbage. Lidt nede af en slutning på Voksmuseet. Mit kamera gik ud. Voldhammerne dum, jeg ikke lige havde oplevet kameraet. Så jeg først får støj på nu her. Og jeg kommer på restaurant med ham her. What up? Daddy. Og de her to boys her, mand. Yeah. Hvem er fokus? Her, Per. I har bestilt tre af de der, mand. Og de er bare større end dig selv, mand. Åh, ja, sådan en rigtig avocado-pizza. Den er varm, Kalle. Åh, den er virkelig god. Åh, ja, de ser kæmpe ud, mand. Den er crisp. Den ser sindssygt ud. Ja, så er der ost. Åh, ja.
Hvad fuck, man? Velkommen til Amerika. Kunne du lide den her video, så var du gør mig super, super glad, hvis du gad at give den her video et kæmpe fedt like. Og hvis du er ny på kanalen og ikke har subscribet, så bliv en del af familien. Subscribe til mig, det vil være super, super nice. Og så ses vi i den næste og sidste USA-vlog. Lad mig dejlig. Ses.